Denn der Video handelt um at kalkulere i sigma og ved brug af nettopriser. Og her kan vi gå ind og vælge nettopriser. Og til det formål det vil jeg åbne den her VOS prisbog for nybyggeri. Så kan vi se at prisbogen er åbnet. Vi skal gå ind og lave en kalkulation nu. Og før jeg gør det, så vil jeg vise en lille kalkulation, man kan faktisk finde i VNS, VOS. Hvis vi går ind i hjælpemenuen og ind i VOS-informationer, så kan I åbne de her bøger, der giver informationer omkring, hvordan VOS-prisbøgen er opbygget. Jeg har et sådant her i forvejen. Det handler om nettoprisbogen og i det her tilfælde er anlæg. Hvis vi går over til side 14, så kan I se den her kalkulation. Den består af et anlægsprojekt, bestående af overbygning til en vej og fortov, og så noget brønd og drejen. Og så kan man ved at gå over på den næste side se, at man har lagt nogle arbejdspladsindretning, 4%, og noget drift af byggeplads. Og så er der kommet nogle omkostninger på os, og noget salær på projektet, og så er man kommet frem til en pris. Jeg vil vise noget lignende, men I kan kigge på den her eksempel, og prøve den af på jeres egen VOS-pris for at se, hvor tæt man er på den her kalkulation fra VOS. Som er faktisk anderledes fra selve Sigma-programmet, fordi VOS og Sigma er to forskellige institutioner, eller to forskellige organisationer. Men jeg vil bruge det her eksempel som inspiration, men jeg vil ikke gå igennem selve eksemplet. Jeg vil bruge et mere simplificeret pris, hvor jeg bruger nybyggeri med nettopriser. Næste trin det er simpelthen at starte en kalkulation op. Jeg går ind i nyt, og her kan jeg vælge mellem bibliotek og en kalkulation. Så jeg vælger kalkulation, og så vil jeg skrive navnet på mit kalkulation. Og her har vi et simpelt navn på den kalkulation. Klik næste, og min kalkulation skal bestå af tre aktiviteter. A, B og C. Så klikker jeg næste og udfører. Og så åbnes min kalkulation op, og vi kan se de tre aktiviteter, jeg har der. Mit første aktivitet, jeg vil vælge, det er et eller andet fra primær bygningsstil. Jeg går over til en hulmur, for eksempel den her hulmur, og den trækker jeg over og dropper den her ind. Vi er inde under A. Jeg vælger 200 kvadratmeter. Det er bare et eksempel. Så det næste jeg vil gøre, det er at preset B. Her lukker jeg primære bygningsdeler og vælger eksempelvis en kompletterende bygningsdel til ydervæggen. Det kunne være et vindue af en eller anden slags. Og jeg vælger en vindue hernede. For eksempel den her vindue. Og den trækker jeg også over. Og jeg vælger 10 styks af den og klikker OK til det. Nu lukker jeg det der kompletterende bygningsdel og vælger en overflade til den udvendige væg. Og lad os bare tage den her, den er tættest på, og den vil jeg trække ind. Jeg kan også droppe den derind og vælger 200 kvadratmeter komplettering til det. Og her har vi så filtsning. Og hvis jeg nu åbner alle disse, så kan I se de tre forskellige priser, jeg har valgt. Hvis jeg klikker her, så kan jeg se det totale pris på projektet. Jeg går ind i slutskemaet, og her kan jeg se mit totale pris. Jeg lukker lige min bog. Jeg har ikke brug for den mere. Bare for at vise, hvordan priserne ser ud. Her har vi priserne på de enkelte dele, altså hulmur, vindue og filtsning. Dertil skal jeg lægge noget omkostninger. Hvis vi går tilbage til vores kalkulation. Her kan vi se,
Man havde fået priserne på de enkelte bygningsdele, og så gik man over til den næste side. Så så man, at byggepladsindretningen var 4% af kostprisen, og drift af byggeplads, det var 3%. Dem kan jeg også lægge ind i min kalkulation nu her. Jeg kan gå ind i slutskemaet her, og ind i tillæg og fradrag. Og her kan jeg så først lægge et tillæg, der hedder byggeplads eller arbejdspladsindretning. Og jeg vælger her et procent, så her skal jeg skrive et stort P. Og klikker jeg det OK nu, så kommer jeg videre. Men jeg kan også med det samme skrive drift af byggeplads. Og det er også en procent her, så jeg skriver P der. Og her vil jeg skrive 4%. Og her vil jeg skrive 3%, sådan som det var i VOS's egen kalkulation. Vi kan lige gå tilbage til den et øjeblik. Det kan vi sige 4% for arbejdspladsindretning og drift af byggeplads, 3%. Og det er det, jeg har skrevet her, så klikker jeg OK. Så kan vi sige det med det samme. Arbejdspladsindretning 3% og 4% og drift af byggeplads 3%. Og her har vi tallet, og her kan vi sige total nu, inklusive de to sidste ting, jeg har indsat der, plus moms. Det er så prisen i øjeblikket. Men går jeg tilbage til min kalkulation her fra VOS, så kan jeg se, at de har også sociale ydelser 43,68%. Det skal jeg også indføre. Så den går jeg går tilbage til den her. Så kan jeg gå ind i automatisk DB, og her under omkostningstillæg, her kan jeg indsætte et nyt, jeg kan klikke på indstilling her, og klik et nyt, hvad hedder det, funktion, og der kan jeg skrive social ydelser på løn. Og her kan jeg klikke OK til det. Og så kan vi sige, at sociale ydelser er kommet på, og vi vil kun have det på løn. Vi vil ikke have det på leje og materiale. Så her kan jeg skrive i 43,68%. 43,68. Og klikke OK. Og så med det samme, her kan vi se, at vores sociale ydelser er kommet ind på de forskellige faktorer her. Så kan jeg putte nogle dækningsbidrag ind også. I øjeblikket er det ikke nogen dækningsbidrag overhovedet, så det vil jeg indsætte igen. Igen klik på den her automatisk DIB, og ud fra salgsprisen her, det vil jeg klikke på indstillinger, og her indsæt og skriv dækningsbidrag, eller dækningsgrad i det her tilfælde. Klik OK til det, og her kan vi sige, at dækningsgraden kommer ind nu, DIG. Og så kan vi skrive det, vi vil have på de forskellige dele. Nu vil jeg bare skrive et tal her. 5 på leje, og lad os bare skrive et tal her. 30 på løn, og 30 på materiale. Og klik OK til det. Og så kan vi sige, at vores dækningsbidrag er kommet med her. Og hvis vi klikker på det her, så kan vi sige, at det samlede DIB, det er inklusiv de der sociale ydelser, det vil vi ikke så gerne vise, fordi det samlede DIB, den er der, det samlede dækningsgrad er vist her. Det samlede dækningsgrad er vist herude for hver eneste af de her tre kategorier, jeg vil regne på. Og hvis jeg klikker videre her, så kan vi se, at vi har et inklusiv arbejdspladsindretning og byggepladsdrift. Der har vi så et totalpris her, plus moms, og så har vi et totalsum her. Hvis vi klikker på nøgletal her, så kan vi se nogle nøgletal her også. Og her er det interessant, at man kan faktisk også finde ud af, hvad det samlede
Og hvis man ønsker at sætte noget i, så kan man gå ind i redigere og ind under nøgletal. Og så kommer den der formler frem. Og du kan se, de her linjer her er repræsenteret ved de linjer her, men de har et nummer på. Så for eksempel under lønnøgletal, kunne det være interessant her at skrive et lille opløsning. Og her kan jeg så klikke på, hvor jeg vil have det, og så indsæt. Undskyld, nu går jeg lige tilbage en gang til. Jeg klikker på den her, dobbeltklikker på den her. Jeg vil lige prøve en gang til. Gå ind i rediger, ind i nøgletal, og så får jeg den her frem. Og hvis jeg ønsker at putte noget ind under nøgletal her, vi har nøgletal, vi har samlet, vi har procent crosspiece, hvis jeg dobbeltklikker der, så får jeg et mulighed for at sætte et nyt nøgletal ind. Og her kan du for eksempel være social omkostninger. Og på lønnen for eksempel. Det kan jeg så sætte ind nu her. Og her, jeg kan sætte et formel her. Og formlet er det samlede, som er position 17, så jeg skriver nummer 17 der. Og det vil jeg gange med den procentsats, jeg satte ind til sociale omkostninger. Det var 43,68%, altså divideret med 100. Og prøv at se, om den vil acceptere det. Klik OK til det. Så den kom på her, og hvis jeg klikker OK til det, så vil jeg kunne se den her. Og sociale omkostninger, det er 59.000 af 90. Og hvis jeg går tilbage til mit slutskema, så skulle det gerne give summen 59 her. Et eller andet sted, hvis jeg kigger på mit sociale omkostninger. Og det siger vi her. 59 og 091 står det der godt nok. Og hvis jeg klikker på et nøgletal her. 59, 0, 51, 91. Det er fint nok. Og det er slut på den her video om kalkulation i nettopriser.